det hedder for Lund Nier. Jeg sovnrådets formand hård møg og pas. Jeg skal den må blive for høve, og han skal spore over de penge, der er i kasse. Men må heller ikke være valgt for nøve. Han får ingen løn for det værk, han skal lave, og en grovhoven vrøvl må han høre over. Så kom der en dag en mjælkkusk for at klare over veje, han daglig skulle køre over. De var så ringe til hans liv var i fare, og sit vogntøj fik han der ø. Han kunne godt forstå til, at sovnrådet skulle spare, men det kunne da vel opleve for mig. Hver hullet i vej er en halv meter dybe. Jamen mere skal finde sig i det, og man må spørge, nå, er de det? Jamen så langt nede har sovnrådet nu ikke noget at gøre.